Hej Michael. Jeg har om logistisk vækst, og jeg vil lige starte med at læse spørgsmålet op. Redegør for den logistiske vækstmodel. Vis, at denne løsning opfylder differentialligningen y-mærke er lig k gange y gange m minus y. Gennemgå og vis resultatet for, hvornår den maksimale væksthastighed findes. Jeg har så valgt at dele det op i 2 videoer, fordi ellers ville det blive for langt. Så jeg vil starte med at redegøre for den logistiske vækstmodel. Logistisk vækst er en væksttype, der beskriver udviklingen af en population hen over tid. Det kan fx være en population, der til at begynde med ikke er ret stor, og derfor kun vokser langsomt. Efterhånden som der kommer flere individer, vil væksthastigheden stige, eftersom den øgede tæthed af individer gør, at formeringshyppigheden vokser. Det kunne fx være blomster på en mark, hvor der i begyndelsen være en langsom vækst, når de så meget spredt, men efterhånden som der kommer flere, vil det være nemmere for blomsterne at formere sig. Dog vil populationen nå et tidspunkt, hvor der er så mange individer, at der ikke er plads til flere. Med andre ord vil populationen nærme sig et maksimum. Når populationen nærmer sig Undskyld. Det må du undskylde. Hvad var det jeg ville sige? Når populationen nærmer sig det tidspunkt, vil væksthastigheden aftage. Så en logistisk vækst er derfor en væksttype, hvor væksthastigheden både er proportional med populationens størrelse og vækstpotentialet. Hvor langt der er fra populationens størrelse og op til populationens maksimale størrelse. Og så har jeg regneforskriften for en logistisk differentialligning, som lyder på, at y-mærke er lig k gange y gange m minus y, som har den fuldstændige løsning, som er den her. Så vil jeg gerne vise beviset for dette. Jeg indfører en ny variabel, som lyder på, at z er lig 1 over y, som er det samme som y er lig 1 over z, eller y er lig z i minus første. Så skriver jeg min differentialligning op igen fra før, men i stedet for at skrive y, så substituerer jeg det med z i minus første, som I kan se her. Så først så vil jeg differentiere venstre siden, og det har jeg gjort ved brug af reglerne for sammensatte funktioner, hvor z er den indre, og den ydre er opløftet i minus første. Så når man så skal differentiere en sammensat funktion, så er det ydre, skal man så differentiere. Altså man trækker en potens en fra i potens hedder det, og man trækker en potens ned foran. Og det er så differentieret af den ydre. Og så ganger jeg bare den indre differentiation på. Og derudover så ganger jeg bare højre siden ud. Herefter ganger vi så ligningen igennem med z i anden. Og husker at z i anden gange z i anden, z minus i anden er lig 1, og z i anden gange z minus første er lig z. Og derefter rykker vi sådan set bare om på det, så vi får en positiv z-værdi, og til sidst så vi får k isoleret til at stå alene. Men så kan vi jo så se, at det her, det minder os om noget. Det er en lineær differentialligning af første orden, der kan løses med brug af telefonen ringer. Det tager vi lige forfra. Vores endelige resultat her ligner ufattelig meget den her, og den fuldstændige løsning til det er det her nede. Så her der gør vi sådan set bare det, at vi indsætter vores værdier, så k gange m tager pladsen for a, er set her, k indtager pladsen for b, z indtager pladsen for y, og så bruger jeg et andet symbol for konstanten c, nemlig c0. Og samme igen her, a tager pladsen for k og det. K gange m, undskyld. Og det jeg sådan set bare har gjort her, er bare at stryge de 2 k'er, så den bare hedder 1 over m. Så tilbage substituerer vi 1 over y med z, så det kommer til at se sådan her ud.
Og så tager vi den reciprokke værdi på begge sider, og husker, at 1 over 1 divideret med y er lige y, så det kommer den til at hedde her. Og så, tager vi også 1 over alt det andet her. Og så, forlænger jeg brøken på højre siden med m. Og ja, så forkorter jeg det. Og så, da C0 og m er en konstant, gælder det også, at produktet m gange C0 er en konstant, som vi så bare kan kalde for C. Og det betyder så, at vi har fundet den fuldstændige løsning til den ønskede differentialligning, som beskriver en logistisk vækst.